Naalakkersuisut er klar i mailet. Selvstændighedsleden er uigenkaldeligt sat i bevægelse. Men hvad ligger der i drømmen om selvstændighed, og hvordan skal vi opnå den? Velkommen til Rulaba. Og velkommen til jer her i studiet, Akerluk Lynge, tidligere politiker og selvstændighedsforkæmper, Micke Thomsen, skuespiller, og Lisbeth Poulsen, kunstner. Micke Thomsen, jeg vil gerne starte med dig og høre lidt om, hvad betyder selvstændighed for dig? Selvstændighed, ja, altså det lyder meget godt. Det er næsten englesang, ikke? Men vi lever jo ikke oppe i skyerne, så vi bliver nødt til at komme herned til de levende og tænke over det. Og jeg synes, altså vi lever i en tid, hvor vi er kommet væk fra, at jeg spiller lidt guitar og synger for nogen, og så får jeg et stykke kød, sådan så jeg kan leve, ikke? Nej, vi er i en tid, hvor økonomi er en meget vigtig del af et samfund. Men økonomi, det får vi ikke ved at lytte til nogle politikere, der siger nogle ting og lover nogle ting, som vil gøre vores liv til et bedre liv, ikke? Vi bliver nødt til selv at tage ansvar. Vi bliver nødt til selv at skabe det økonomi her i landet. Det er selvstændighed, synes jeg. Men bortset fra alle de her besværligheder med økonomi og den slags, hvad betyder altså selve det med et selvstændigt Grønland for dig? Ja, det betyder selvfølgelig, at vi er i vores eget. Vi lever i et land, hvor vi er født og opvokset, hvor vi selv kan tage nogle beslutninger, hvor vi selv sørger for, at landet fungerer optimalt. Ja. Ja. Nu har politikerne jo taget et skridt og nedsat en forfatningskommission og ligesom lavet første skridt mod en grønlandsk grundlov. Hvad tænker du om det arbejde kontra det, du ser i samfundet? Ja, det kommer selvfølgelig meget an på, hvordan man griber det an. Altså, hvad er det for en forfatning, man skal have? Altså, i Danmark siger grundloven jo, at lov skal land bygges, ikke? Jeg synes, det synes jeg ikke rigtig passer ind til vores moderne tid. Jeg synes, land skal bygge sig i et samfund. Altså et samfund her i Grønland er jo også en meget det er jo ikke et dansk samfund, ikke? Og det, som vi oplever nu her i Grønland, er, at vores system er bygget op som en slags copy-paste med en hel masse love, som vi overhovedet ikke forstår, fordi vi er et anderledes folkefærd. Vi lever i et kæmpe stort land med kun 57.000 mennesker, og vi bliver sgu lige, men altså vi bliver nødt til at tænke på vores egne værdier, vi bliver nødt til at tænke på vores eget forhistorie. Nu tænker jeg ikke kun på sagn og myter, men nyere tids historie med folk, som har kæmpet for, at vi nu står her og ser sådan, at landet ligger sådan, som det ligger. Ja, jeg vil komme tilbage til værdierne og fremtidens Grønland, men først, Lisbeth Poulsen, så vil jeg gerne høre dig, hvad selvstændighed, hvad er det for nogle tanker, du gør dig, når du hører om selvstændighed og Grønland? Altså, jeg tror, det jeg tænker allermest, det er jo ikke for enhver pris. Det skal helt klart være en mulighed, og det kan også godt være en drøm, der kan opnås. Men det skal heller ikke være på bekostning af andre ting. Altså, der skal ikke være nogen, der ikke bliver tilgodeset i det. Ja. Hvis man kan sige sådan. Hvordan harmonerer den her stærke retorik om selvstændighed, der er lige nu, med de ting, du ser i samfundet? Jeg tror også, altså jeg tænker lidt nogle gange, der også måske mangler noget forståelse for, hvad det egentlig vil betyde, selvstændighed. Vi kan snakke om alle de gode ting, men er der nogle negativer, vi ikke har været oplyst om, eller nogle faldgrupper, vi ikke ser som åbenlyse? Ja. Det er nok det, jeg tænker i forhold til det. Så du tænker meget, at du vil ikke nødvendigvis gå på kompromis med det samfund, der er for at opnå selvstændigheden, er lidt det, jeg hører dig sige? Ja, altså hver ting til sin tid, og man skal være sikker på, tror jeg, at der ikke er nogen, der går tabt, altså som de svageste i samfundet. Ja. Akerluk Lynge, du har været med i det her selvstændighedsspørgsmål i nogle flere år. Hvad for nogle tanker gør du der om det? Jamen altså, et hvert folk har ret til selvstændighed. Vi er et folk, og spørgsmålet er, hvilket samfund jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have et frit samfund, hvor du kan leve med respekt for andres meninger også.
Jeg vil gerne have et samfund, hvor den fællesnævneren er den kollektive ejendomsret til jorden og undergrunden, og i øvrigt de værdier, vi har, og at vi tager om de børn og unge, som ikke kan klare sig, og deres forældre på en bedre måde, end vi gør i dag. Så drømmen er, at vi har vores eget ansvar over for vores eget liv, over for vores familie, over for samfundet, over for bygden, over for byen. Og det samfund, det skal være sådan indrettet, at vi har bekæmpet alt det dårligdom, der overhovedet kan være i et samfund. Og det er jo selvfølgelig en utopi. Men vi lever med store problemer i dag. Men vi er også dygtige i Grønland til at være åbne for, hvordan vi diskuterer disse forhold, og at vi er i det hele taget rede til at diskutere, hvad er det for en fremtid, vi gerne vil have, at politikerne også diskuterer, og ikke bare ude i Facebook. Ja, men det lyder som om, at du har meget pragmatisk tilgang til det, i forhold til, at du ønsker et velfungerende samfund, snarere end du ønsker en plads i FN. FN har jeg siddet i. Ja, for at sige. Det er ikke det drejer sig om. Jo, Grønland har et meget godt ansigt udadtil som en arktisk nation. Det er vi allerede. Og jeg synes, at vi skal bygge på den gode placering, vi har. Og vi har mange venner rundt omkring i hele verden. Du nævner FN. Gennem dem har vi mødt alle andre folkeslag, som lever under meget kummerlige forhold. Og hvis mennesker og det samfund og det oprindelige folk ikke er anerkendt det i deres eget land. Det er vi her i Grønland, og det er vi også gennem den danske stat. Og det er, hvor vi er i dag. Jo, pragmatik skal der også til. Og jo ældre man bliver, er man måske også ikke så let at bilde noget i. Men jeg støtter de unge menneskers høje krav om, at det her samfund skal være bedre og velfungerende. Når vi har været på skole og uddannelse i Danmark, så skal vi kunne returnere her og ikke være bange for, at vi ikke slår til i det her samfund. Og det er det, som jeg synes, vi skal koncentrere os om, når vi nu snakker om fremtiden. Ja. Mikke Thomsen, hvordan matcher det med de ting, du tænker? Ja, altså jeg er meget enig. Også med hensyn til sådan nogle som FN og alle andre unioner, synes jeg, at man skal selvfølgelig ikke lukke et land og holde folk ude. Altså jeg er åben for et fortsat samarbejde med Danmark, men vi skal heller ikke, det skal ikke se sådan ud, som det ser ud i dag, at vi er en slags vi nasser et støtte fra Danmark. Men vi skal se det som et samarbejde, fordi Danmark får også noget for at være i et rigsfællesskab med os. Men det skal ikke kun være Danmark. Altså, vi skal også kigge på andre lande. Og vi skal åbne mere op for vores infrastruktur. Altså, for eksempel nu er det eneste udvej fra Grønland, det er jo at tage flyveren til Kastrup Lufthavn. Men vi skal også lægge vægt på, at et samfund skal være et helhed. Vi skal ikke sige, at jeg er et velfungerende menneske, så jeg er med. Nu skal vi blive selvstændige. Vi skal have alle med. Og vi kan ikke blive for eksempel, jeg kan tage et eksempel, når jeg spiller op på Hotel Ansede og holder pauser og går ned og ryger en smøg, så klokken 1 om natten, så er der 50 børn, eller altså overdrivelse frem og forståelse, der går rundt nede ved Eurospar og ikke rigtig laver noget. Ikke?
det er ikke når jeg ser det, så ser jeg ikke et samfund, som er klar til til selvstændighed. Men når jeg tænker på andre lande, vi skal ikke udelukke andre, som I lige har sagt, og der er også en masse gode historier fra andre lande, som med en masse tilflyttere og har et bredt folkefærd, som en masse tilflyttere, som har gjort rigtig gode ting for et land, for eksempel Steve Jobs med Apple og altså, ikke? Så vi skal ikke lukke et land. Men når vi nu er ved den, så Lisbeth, du er dansktalende grønlænder, og hvad for nogle tanker gør du dig i forhold til det, og det fremtidige arbejde med, at der ligger i det her med at definere en grønlandsk identitet, som bliver en del af forfatningsprocessen? Altså, jeg vil sige, der er jo mange slags grønlændere. Men det er tit dem, der ikke bliver debatteret. Det bliver enten meget sort-hvid, at det enten hedder grønlandsk-dansk eller udelukkelse dansk, eller hvor jeg tænker, der synes jeg slet ikke, debatten skulle være. Altså, fordi der er så mange flere. Og når det kommer til de debatter, der føler jeg ikke altid, at jeg hører med i en eller anden kategori ved at være dansktalende grønlænder. Og jeg kender rigtig mange andre, der også har det på den måde. Så det er jo lidt ærgerligt, hvis det er det skal gå ud på, men det håber jeg ikke. Jeg håber netop, at det vil inkludere mange flere, at det er et arbejde, der kunne ligge i det, når man sørger for at inkludere mange flere grupper. Ja. Akaluk Lynge, er det noget, du har nogle tanker om? Altså, helt præcis hvad? Med at inkludere for eksempel dansktalende grønlænder eller andre minoriteter i en grønlandsk identitet? Jamen, altså, vores samfund i dag består af både grønlandsktalende og dansktalende, og så er der flere færøske, og så Filippiner. Ja. Altså, der skal være fuld frihed til at kunne bruge det sprog, man ønsker her. Men problemet omkring, det er jo ikke noget problem, men altså, vi må anerkende, at i det her samfund, der taler vi altså dansk og grønlandsk. Og grønlandsk er sammen med dansk officielt sprog. Så det er det realiteter, vi må leve med. Ja. Og vi må acceptere, at en grønlænder også er grønlænder, uanset om vedkommende kun taler dansk eller noget andet sprog. Enhver bør føle sig velkommen her og kunne kalde sig grønlænder. Ja. Men der er jo også en bevægelse mod, at det grønlandske sprog, det skal betyde mere. Mikke Thomsen, hvordan tænker du, at fremtidens Grønland skal tegnes sprogligt? Er det så svært at lære grønlandsk? Hvis jeg flytter til Spanien, eller jeg flyttede til Tyskland og boede der et halvt år, og der skulle jeg selvfølgelig ikke begynde at sige til folk, at de skal lære mit sprog, og de skal indrette sig efter mig. Nej, jeg skulle lære at tale tysk, men desværre så var jeg der kun et halvt år, og det er sådan meget lidt tid for at kunne lære et sprog helt. Eller hvis jeg skulle flytte til Kina, så siger jeg heller ikke, at kineserne skal indrette sig efter mit sprog, ikke? Jeg skal indrette mig efter kineserne, så jeg skal lære deres sprog. Og jeg synes, når vi taler om dansk-grønlandsk, så er grønlandsk jo helt andet sprog end det danske. Og der er selvfølgelig en masse ting, der sætter præg på ens identitet via sproget. Og jeg er ikke helt 100% på dansk. Altså, det lyder meget godt, ikke? Men jeg bakser meget med nogle ting herinde i, som jeg gerne vil ud med. Og det er også en meget kulturel ting, ikke? Altså de ting, som jeg synes lyder sjovt på grønlandsk, når jeg oversætter dem til dansk, så giver det jo overhovedet ikke mening. Og jeg mener, hvad er det, vi skal lægge vægt på? Vi skal lægge vægt på, at i Gardatlinunat, der er det første sprog, det må være Gardatli i der. Og jeg har ikke noget imod, at man taler dansk, men jeg har noget imod, at et fremmedsprog skal overtage et identitet. Ja. Lisbeth, er det noget, du har nogle tanker om? Ja, altså, det har jeg da et eller andet sted.
Jeg har ikke lært det endnu, men jeg tror, jeg er godt på vej. Og jeg håber, at mit barn vil lære det. Jeg er så et produkt af mine forældre. Min dansk far og en grønlandsk mor, jeg er opvokset i Danmark og er gået i dansk. Så jeg tror et eller andet sted, så valgte jeg jo nok lidt kunsten som mit sprog. Ja. Fordi jeg netop ikke skulle bruge ord deri. Så jeg kan helt klart relatere, jeg kan sagtens forstå synspunktet. Men jeg kan også godt, altså jeg må også forstå, hvor jeg står nu. Og som så mange andre, så tror jeg også, at jeg selvfølgelig har nogle følelsesmæssige konflikter forbundet med at skulle lære sproget og ikke være en del af det. Men samtidig med, igen, jeg er også et produkt af mine forældre. Det er der også mange andre, der er. Ja. Mikkel Thomas, vi var lidt inde på det i starten med, hvordan en grønlandsk nation den eventuelt skulle indrettes og se ud. Hvad er det for nogle tanker, du har i forhold til det? Først og fremmest så skal vi jo vide vores identitet. Vi skal kunne rejse ud og fortælle andre folk, hvem vi er. Det er meget vigtigt. Sproget har vi lige været ind på, og også kultur. Vi har en meget unikt anderledes kultur end den vestlige verden. Og da jeg tager Tyskland som eksempel igen, de forestillinger, som vi lavede, der var meget sådan anderledes end det, vi gør her. Og da vi skulle til at opføre vores mimik i Tyskland, så spurgte de, hvad er det for noget? Jeg sagde bare, det er meget anderledes. Og efter forestillingen, så kom hende damen tilbage og sagde, ja, det er meget anderledes. Det er altså kultur, underholdningskulturen sætter også et kæmpe stort ansigt udad til. Og jeg synes, det er den blandt mange andre ting, som vi skal begynde at koncentrere os mere over og udvikle. Jeg kan for eksempel sige, at dengang Aqua var store i Danmark, der satte de også BNP-produktet meget, altså de år, som Aqua var store, der var... Skal have en grønlandsk popstation, der kan sætte gang i BNP. Ja, for sat. Ja. Eller Sigurdos, for eksempel med Island, ikke? Godt, det bliver sidste ord for den her runde. Tak. Det var en stor dag i Inatsisartut, da politikerne besluttede, at forfatningsarbejdet det skal i gang. Der var et minuts stilhed, og følelserne fik frit løb. Men hvad er det nu egentlig for en selvstændighed, vi skal have? Det var spørgsmål, vi forsøgte at få Naalakkersuisok for selvstændighed, Suga K. Frederiksen, til at svare på. Se med her. Намминерсуливинниссамуллу наалаккерсуусунгорлаап апеққутаанна акисиннааваллаангилаа кисианни инуяқатиик пиареертут мисигисимаппата намминерсуливинниссамут инисиссугассарпассууссасут қуларнангилаақ соорлу анингаасақарнеқ илинниарсингасусеқ сулиффиссаалеқинеқ сулисуссаалеқинеқ оқартуссааффиит ангерлаассугассат алларпассуиллу наалаккерсуисорли аллатут исумақарпоқ кинаасисерпу тамам иниссақалерин ининуккинга иниссақартитаалерини кивитсеқатаалиссор таамаасиллун аам калитассат намматассат икиннерилиссаллит таамаатим исималлуарфигуара аам нассатақассас таматсин илуаққисииффииллит инатсисартут новембарат 19 туавиортумик атаатимигиаққунеқарпут тассани тунгамиусумик инатсиссамут исумалиоқатигиситақ пилерсинниарлугу атаатимигиаққусааллутик иллуа тунгилиуттуллу исумақарпу таманна туавиуссаасоқ суккассисам оқалисигиттау иммарсулериаас унакингиллерпинеқассоо кисия уани иммиккут оқалуттуарисаанер қивиаритсиги суккангила оқалуттуа намминерсуливинниарниссамут тунгавиисим инатсиссам сулиақарнисса 1979 намминерсорнеруллути оқартиссаан эққиннеқарпо таавал 2000-ниими намминерсорнер таумаанаккит намминерсуливинниссаму исмақарпун аллоқарнерат таакуа писсисиссами соортум ингерланнеқарти нунарпуллу намминерсуливиссагуни қаноқ исиккоқассава aqutteriaseq kungiitsuuffiussava kungeqarfiussavaluunniit анингаасат qanoq isikkoqalissappat naalakkersiusorli isumaqarpoq namminersulivinnissamut apeqquterpassuut inatisartut inuiaqatigillu nammineq ilusilersorumaraat. Så siger vi velkommen til formand for SEK, Jes G. Bertelsen, og historiker Daniel Thorleifsen. Og Daniel Thorleifsen, nu skal arbejdet så med den her forfatning i gang. Men udover at der kommer en forfatning, et endeligt dokument, hvilke værdier kan du så se i det her arbejde?
De er jo en skridt på vejen mod selvstændighed, som vi snakker om, og det har vi snakket om i mange år. Jeg synes, det er en naturlig ting, at man tager fat på emner, der har noget med selvstændighed at gøre. Men når det er sagt, så synes jeg, at de tiltag omkring etablering af en forfatningskommission måske er forhastet, forstået på den måde, at der er nogle andre ting, men i virkeligheden skulle tage fat på, for eksempel en langsigtet planlægning, hvorledes skal en konstitution være, hvordan skal konstitutionel stilling være. De ting, når de ikke er afklaret blandt befolkningen, når de ikke er diskuteret, om der skal være en præsident, eller om det skal være kongeriget, så kan man ikke lave en forfatning, når man ikke ved, hvilke slutmål man har til hensigt. Så den er lidt bagvendt, synes jeg. Ja, men bortset fra det, nu kommer arbejdet i gang, hvor noget af det, der er lagt op til, er jo det her med at kigge på den grønlandske identitet. Og der kan jo være noget nation building i det. Hvad for nogle værdier kan du se i det her, altså i at tage fat i de her problematikker? De har en stor værdi, fordi altså, igennem de sidste 100 år har vi snakket om selvstændiggørelse af grønlændere. Det er en naturlig proces, som vi snakker om, men problemet er bare, hvilket tempi der skal være i forhold til, at vi skal nå en vis mål. Og et mål, som vi ikke har defineret, er det, som vi i dag snakker om, som er problemet, så at sige. Alle vil gerne selvstændige. Det er en naturlig ting, at os danskere og grønlændere synes, at det er en naturlig vej, vi er på vej. Men der er lige det med tempoet. Hvor langt er vi, og hvad er det for nogle tiltag, der skal til, før vi gå videre med det her. Ja. Akoluk Lynge, hvad tænker du om værdien ved den her proces, der skal i gang med at lave en forfatning? Selvfølgelig er der en værdi, og jeg kan være enig i, at det måske er noget, hvad skal vi sige, lidt akavet måde at komme ind på problematikken på, eftersom at vi har et selvstyre, som ikke er gennemført. Der er 32 områder, vi ikke har overtaget. Hvordan skal vi have gennemført selvstyret? Og der bør være en bedre implementeringsfase i den her sag, og det mener jeg ikke er løst ved en forfatningskommissions arbejde. Og vi har en hel del efterslæb, som vi er nødt til at kigge nærmere på, og det er sådan, at vi må prøve at se på, hvad kommer endelig først. Det sociale område med børne- og ungeområdet, og så er der det hele retslige eller juridiske område, hvor vi også er sakket noget bare ud. Det er så et område, som staten har negligeret og gør noget ved. Og her er det så et spørgsmål, er det så ikke bedre, at vi laver en implementeringsprogram, der går længere ud i fremtiden, og hvordan vi rent faktisk løser det problem, som er et stort problem, nemlig de manglende 32 områder, som vi ikke har overtaget, og som vi ikke har penge til. Ja. Og som vi heller ikke har folk til. Det er det, der også er problemet. Daniel Thorleif, vi lige gå tilbage til det her, du nævner med, at der mangler noget forud. Og når vi nu taler om, at det her med processen og arbejdet omkring, det er vigtigt. Hvad tænker du så om, at man vitterligt fik det her kørt igennem over en weekend, og at det skulle haste så meget igennem? Hvad tænker du om den fremgangsmåde i forhold til noget så vigtigt som forfatning? Jeg synes, det er uheldigt for debatten, fordi man derved skaber en forventning hos befolkningen, hos den store del af befolkningen, som tror, at med forfatningsarbejde, så vil man beslutte, at nu skal Grønland være et suverænt stat. Altså, det er de forhold, som vi ser i de sociale medier og i debatten. Folk reagerer meget kraftigt på det og tror, at nu
vil Grønland gøre sig fri og sådan nogle ting. Ikke fordi man skal være bange for det, men man har fået folk til at tro, at nu kommer der en forfatning, og derefter kommer der en republik ud af det. Så man risikerer at stikke folk blå i øjnene og måske give lidt falske forventninger. Ja, fordi man skulle have man skulle simpelthen tage fat på en langsigtet planlægning og sige til folk, at nu forbereder vi os til en suveræn stat, og det er de tiltag, vi skal gøre i en langsigtet planlægning, og derefter kommer så forfatningsarbejde senere hen, som drøfter, hvordan målet er. Og det synes jeg, der mangler i den her. Ja. Der er dog også nogle økonomiske konsekvenser forbundet med selvstændighed, og virkeligheden er altså, at hverken økonomien eller uddannelsesniveauet lige pt. Retfærdiggør udmeldingen om, at man er kommet nærmere selvstændighed, som vi kan tage et kig på her. Helt overordnet, så får vi 4,6 milliarder kroner i støtte fra Danmark, 3,8 cirka i bloktilskud. Herudover så kommer der 900 millioner i andre refusioner, og så ligger der en del uklarheder ud over det. Det tal, det svarer cirka til de samlede skatteindtægter og afgiftsindtægter til landskassen. Så rent økonomisk, så er virkeligheden den, at økonomien den skal simpelthen fordobles, for at man i hvert fald kan leve videre på det nuværende niveau. Og så er der så også spørgsmålet om uddannelse, hvor Økonomisk Råd de peger på, at nøglen mod selvbærende økonomi i fremtiden, det er flere uddannede. Men hvis vi ser her, så er udviklingen i uddannelsessystemet knap nok gået fremad de seneste år. Faktisk er det værre, end man havde troet. Her kan vi se, at tilbage fra 2002 og frem til 2014 har dem, der har færdiggjort folkeskolen som højeste uddannelse, de har faktisk ikke rykket sig. Og det samme med gymnasier og en lille smule med videregående uddannelser. Så vi ligger på samme niveau, som vi gjorde for 15 år siden. Der er reelt set ikke sket nogen speciel positiv udvikling der. Akraluk Lynge, når man tager de her ting i betragtning, hvor langt er vi så fra selvstændighed lige nu? Et stykke derfra. Men altså, jeg må sige omkring uddannelse, at siden hjemmestyrets indførelse har vi gjort fantastisk meget på det område. Husk på, jeg er nødt til at huske nummer på, når man er i min alder. Da vi blev sendt på gymnasium i Danmark, der var vi 5 for 50 år siden. I dag er der 400, der bliver færdige her i Grønland, og behøver ikke at tage til Danmark. Og det synes jeg er et meget godt skridt hele vejen igennem. Uddannelse er vi nødt til at prioritere hele vejen igennem. Perspektiv er der sket meget. Og det her, det er ikke nok. Det skal højere op. Ja. Og det gælder også at få ikke uddannet arbejdskraft, at vi også bruger al vores kraft til en bedre uddannelse og opgradering af arbejdet. Ja, Jesper Bertelsen, hvor langt tænker du, at vi er lige nu fra at nærme os den her selvbærende økonomi og derfor selvstændighed? Altså, jeg vil ikke sætte noget årstal. For det første vil jeg sige, at CK har en politik, som er blevet godkendt i vores kongres, at vi skal arbejde for, at vi får en selvstændig land her. Jeg vil ikke sætte noget årstal, men i det, man siger, at hvis vi skal have en selvstændighed her i det land som en stat, selvfølgelig er det vigtigt, at vi har flere inden for uddannelse, inden for det gymnasielle og inden for videregående og andre ting. Men i dag er der jo mange stater, som også må tilkalde arbejdskraft udefra. Så jeg mener ikke, det er sådan noget hindring for, at hvis vi på et eller andet tidspunkt skal vi have en selvstændig land, at vi står i den her situation. Og derfor vil jeg ikke sætte noget årstal på. Men økonomien er jo en udfordring, og man kan sige, den gruppe, du repræsenterer, det er jo nogle af dem, der er presset. Et selvstændigt Grønland vil jo pt. Være et markant fattigere Grønland. Hvordan vil de kunne takle det, tror du? Jamen, det er jo klart, bare inden for de offentlige, der er lønsomme på omkring 1,3 milliarder, og inden for sundhedsvæsenet, der bruger vi omkring 1 milliard, så vi har ikke meget til års. Men det, jeg synes, det er vigtigt, er, at vi skal fortælle befolkningen,
at hvis vi skal den vej, og hvis ikke vi gør noget andet, så er vi nødt til at acceptere, at vores livsvilkår, den falder. Og derfor er det vigtigt, at vi prøver at skabe andre veje, prøver at tiltrække noget store kapital her til landet. Og vi skal ikke være så kristne, hvis vi vil have selvstyre, så er vi nødt til at acceptere, at der for eksempel nede i Narsaq er en smule uran på 0,03. Altså det er jo ikke det. Altså vi er nødt til at acceptere visse ting, hvis det er den vej, vi vil. Og jeg mener, at det selvfølgelig er vigtigt, at vi prøver at indordne os efter de nye forhold. Hvis vi vælger at gå den vej, så er vi nødt til at prioritere på en eller anden måde, end vi gør i dag. Der skal sluges nogle kameler og accepteres et lavere vilkår. De skader. De bliver vi nødt til. Daniel Thorleifsen, hvor langt tænker du, at vi er fra en selvbærende økonomi? Vi er ret langt, vil jeg sige. Og det hænger jo sammen med, at for eksempel folkeskolen, de elever, der går ud af folkeskolen, og som skal videre i erhvervsuddannelse eller gymnasial uddannelse, de er jo det er et triste tal, vi har med at gøre. Vi skal have planlagt, hvorledes vi skal gøre folkeskolen meget, meget bedre. Og vi skal reformere en del af samfundet. Vi skal have afklaring omkring, hvilke værdier vores folkeskole skal bygge på, hvilke sproglige kundskaber vores efterkommere skal have. Nu har der været zigzag-kurs med hensyn til sproget, som om, at sproget er blevet en hindring i sig selv. Vi skal tænke, at sproget er et redskab. Derfor skal vi ikke være bange for, at vi måske kan beslutte os, at det er et dobbeltsproget samfund, sådan at vi bruger al den kapacitet, der er. Også at vi planlægger os ud af, hvordan og hvorledes højner vi uddannelsesniveauet, sådan at vi er gearet til at spille sammen med de store nationer i et selvstændigt stat. Så du sætter nogle tal på, hvornår Grønland kan blive selvstændigt? 10, 20, 30, 40? Ja, altså de skal i hvert fald planlægges grundigt med hele uddannelsessystemet og folkeskolen, og vi skal have løftet niveauet, og det tager ikke 10 år. Godt. Selvom sporet til selvstændighed det er dækket af sne, så kan arbejdet med en forfatning dog sagtens være et brugbart redskab. Se med her. Det begynder nu at være sværere at finde økonomi til at overtage yderligere ressortområder. Og det vil sige, at processen måske eller har risiko for at gå lidt i stå. Og der kan man have behov for nogle andre midler for, om så må sige, at holde gryden i kog. Altså lad den politiske idé vedblive at være der, den politiske idé om selvstændighed. Og på den måde, der kan et forfatningsarbejde bruges som politisk redskab. Altså hvor at man igangsætter de her debatter om grønlandsk identitet og drømmen om et selvstændigt Grønland og de her drømme. Og på den måde i virkeligheden sådan relativt billigt i forhold til det at overtage et ressortområde eller sådan noget, så at stadigvæk ende ud med et produkt, altså et forfatningsudkast. Ja. Daniel Thorleifsen, forfatningen kan blive brugt som et slags politisk redskab for at holde liv i løsrivelsesbevægelsen. Hvad tænker du om den tolkning? Det lyder fornuftigt, fordi jeg mener, at der er mange andre ting, som man skulle have startet med, som jeg også sagde tidligere. Man skal planlægge uddannelsesområdet, hvorledes man forhøjner det. Og man skal også diskutere, hvilke grundlag, hvilke værdier der skal være i samfundet, hvilke sprog man skal anvende, og hele økonomien, også med henblik på, hvilke arbejdspladser der er muligt. Fordi
I og med, hvis vi højner uddannelsesniveauet i forhold til omverdenen, så er der nye job, som man kan etablere inden for informationsteknologi. Det kan man jo uddanne sig frem til, i stedet for at vente på Godot, som kommer med en masse penge, men har mulighed for selv at planlægge sig en bedre økonomi ved at uddanne en befolkning. Så disse ting skal man planlægge med et langtidsperspektiv, og så kan man tage en debat om forfatningen, når man ved, hvilke endemål man har i sigte, for eksempel en suveræn stat, you name it, men når man ikke ved, hvilke stat man vil have, så kan man ikke lave en forfatning på forhånd. Det er ligesom om, at man bygger et hus, hvor man starter med taget, men man har ikke diskuteret fundamentet, eller hvordan stuen skal være, hvordan køkkenet skal være, hvilken økonomi der skal være, men man starter med et tag, og så går ud fra, at det nok skal løse sig fremover. Aqqaluk, man kan sige, at her er der jo også på en eller anden måde tale om, at man politisk har svært ved at løse nogle store problemer, og så smider man et stærkt værdipolitisk kort ind ved at sætte en forfatning i gang. Hvordan tolker du på den situation? Den er lidt betænkelig fra mit synspunkt i det. Man må jo konstatere, at vores befolkning bliver mindre. Den arbejdsduelige og dem, der kommer til at betale skat i 2040, ifølge det tal, vi har fra Københavns Universitet, som der ligger fremme i dag, så vil arbejdsstyrken ligge noget under 27.000. Det vil sige, at dem, der skal betale vores velfærd, de mangler helt. Og jeg tror ikke, der er en arbejder her i Grønland, der vil betale med sin velfærd og blive selvstændig. Det tror jeg ikke på. Ja, selvfølgelig må det ske. Hvad siger du til den? Ja, hvis vi holder status quo, og hvis vi skal have selvstændighed om 20 år, eller om 10 år, så er vi nødt til at acceptere, at vores livsstandard den vil falde. Og derfor er det jo vigtigt, at vi prøver at skabe andre arbejdspladser. Det er jo dyrest at tro, at vi selv med vores økonomi kan starte en mine 2, 3, 4 milliarder. Derfor er det vigtigt, som alle andre lande gør, at man prøver at tiltrække det store kapital her til landet, så vi også kan få nogle nye penge her til landet. Hvis ikke vores medlemmers livsvilkår skal forringes, er vi nødt til at have store kapital her i landet. Vi er nødt til at tiltrække andre arbejdspladser, og vi er nødt til at æde for eksempel, at der er de smule uran nede ved Narsop på 0,03, og det er en kæmpe arbejdsplads, som vi kommer til at starte med 1.500 arbejdspladser. Men hvor meget må dine medlemmers levestandard gå ned for selvstændigheden? Ikke helst. Ikke på nuværende tidspunkt, som det er, fordi at vores købekraft er jo allerede minimeret på nuværende tidspunkt. Men som sagt er det jo så vigtigt, at vi prøver at skabe flere arbejdspladser her i landet, så frem at vores livsstandard ikke skal gå ned den dag, vi går over til at have som en stat. Ja, men nu var vi lige kort inde på, at det her det er en stærk symbolpolitik. Jens Wendel nævner, at det er ligesom et flag eller en nationalsang. Men hvordan den her stærke symbolpolitik, synes du, den bliver matchet af erhvervspolitikken i forhold til det, du ser i erhvervslivet? Altså, jeg mener ikke, at det vigtigste det er forfatning. Jeg mener, at det vigtigste er, at vi prøver at finde ud af, hvordan og hvorledes vi kan være økonomisk afhængig med de tilskud, vi får fra Danmark PT. Og prøve at skabe så meget dynamik, og prøve at skabe så meget økonomi her i landet. Og som sagt, hvis vi vil have den der selvstændige, hvis vi har en stat, så bliver vi nødt til at prioritere, så bliver vi nødt til at gå andre veje. I dag graver vi alle kloaksystemerne, alle ledningerne derind, og nogle af de ting bliver vi også nødt til at kigge på. Hvordan og hvorledes skal vi prioritere den økonomi, vi har i dag? Skal vi prioritere det på en anden måde, end vi gør i dag? Ja, Daniel Thorleifsen, tror du, der er muligheder for at prioritere sig ud af det her? Ja,
til dels til en vis grad, men der er mange tabuer også her i samfundet, som vi mangler at diskutere. For eksempel hele bosætningsmønstret, hvor vi har så mange i bygderne, som lever under kummerlige vilkår. Selvfølgelig skal vi ikke tvangsfjerne dem, vi skal give dem muligheder til at uddanne sig videre, sådan at de kan være med til også at opretholde sig selv. Der er flere forhold, som man også, når vi snakker om prioritering, bliver nødt til at tage op, fordi det kan være en hindring for et lands nødvendige prioriteringer. Det bliver nødvendige prioriteringer, som måske også gør ondt at diskutere i dag. Det må vi tage op. Ja. Og den vil jeg sende videre til. Ja, for arbejdet med selvstændighed, det fylder jo altså meget i den grønlandske bevidsthed. Og nu er det tid til at høre fra dem, som har fingeren på knappen, altså politikerne. Først skal vi dog en tur ud i Nuuks gader og høre, hvad de tænker der. Så med her. Nu nakputan makkimut adannassava imalunniit avissarluni namminersulissava. Isumapun sulip mapiaqersamangitsigusugut namminersulernissatsinut pissutialu. Suliffisaaleqni eqqarsaatigaani suliffisaaleqisut taula illualungaani suliussarsiortut eqqarsaatigaani nanum allaningaan attatigiitsilerniarput so nam taakkalaаллут наммиерсулерниартут иммин туллуусингилла икиоqatigiikkaanni siunissami tassa аллатуярнақаа икиортитуааннарсинаангинната ааманаммине qinaasisinnaailluarpu qanoq siunissa putnammine aqukusun sinnaanerlu тас наммиерсулерниарутта инуит намминеq siullermik eqertaajaqarput намминер сулиффиммин паарсинертаajaqarput сулиартартаajaqалерпут да тастааккуа калааллит нунам алламиаторлуи намминерсулерсиннаангилавут намминерсулисуут таннунер намминеq инуттаа аторлуит намминерсулерсинаагут алласапимнииппа таамау калааллит уагут сапингик лагут икиоqatigiillaqqikкутта тасса намминерсуливиссиннааву Илиси намминерсуливиккусуппис. Nee. Uwa isimaqarpun imma kalaallsuli nukitsiinerisariaqartit. Sutigut. Inuttun. Uwa taami isimaqannarpu. Illimmi. Ja, uwa naamik. Nunarnamminilivissinnaanginnami. Eqqartuisiisaaginnaavit taam qantimitalernaku. Ja. Så siger vi velkommen til Michael Rosing, Demokraterne, og Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit. Og Sara Olsvig, jeg vil gerne starte med dig. Arbejdet mod selvstændighed, det fylder jo meget i... Inuit Ataqatigiit, det er jo ikke mindst dit parti, der har ønsket at sætte gang i det her forfatningsarbejde. Hvilke nogle værdier ser du i arbejdet med en forfatning? Jamen, vi er rigtig, rigtig glade for, at vi nu endelig går i gang mere håndgribeligt med forfatningsarbejdet. Det er jo noget, som vores medlemmer i Inatsisartut har taget op siden 90'erne. Og det, der er jo det vigtige med forfatningsarbejdet i dag, for eksempel, så famler vi lidt afsted i forhold til vores fiskerilov. Noget af det, vi skal lave i vores forfatningsarbejde, det er at tage stilling til, hvordan vi vil bruge de ressourcer, vi har her i landet, de levende og de ikke levende, at vi skal bibeholde vores kollektive ejendomsret til land, som er noget særligt her i landet, at vi får beskrevet de grundlæggende værdier, vi vil bygge det her land på. Det er det, det handler om for os med en forfatningsproces. Og det er en proces, som vi mener skal i gang. Vi synes, det skulle have gået i gang for længe siden, netop fordi, at også i den tid, vi har selvstyre, for den sags skyld, også da vi havde hjemmestyre, der ville det være rigtig godt, at vi på forhånd havde formuleret de her værdier, sådan så vi ved, hvad det er for en måde, vi skal bygge vores lovgivning, for eksempel. Så vi er jo rigtig, rigtig glade for, at vi nu går i gang med det arbejde. Og jeg vil understrege, at det er jo blot starten, vi ser nu. Vi er jo langt fra færdige, og vi glæder os rigtig, rigtig meget til arbejdet og håber, at alle partier vil tage del, for det er rigtig vigtigt, at vi med den her forfatning og det her arbejde er samlet om arbejdet i samfundet. Ja, Michael Rosing, hvad for nogle tanker gør du der om det arbejde, der skal i gang med en forfatning? Altså vores først og fremmest så tænker vi, at det er godt nok lidt hurtigt, at det bliver sat i gang.
Altså, vi er fuldstændig enige i, at det er en god idé på lang sigt at arbejde hen mod selvstændighed. Om ikke andet, så fordi at arbejde med forfatningen her, det kan ligesom samle os om et fælles projekt, som vi ligesom har manglet. På den måde synes vi, det er en fin idé. Der er bare nogle meget store bekymringer i forhold til processen her. Det vi har set her på det sidste, det er ting og sager, der bliver hastet igennem. For eksempel kommunedelingen i Nord blev hastet igennem, men man bad folk om at tage stilling til, om de ville deles i 2, og så sagde de ja, og så blev de delt i 2, uden at de tog stilling til, om de ville deles på den præcise måde. Og vi er meget bekymret for, om det hastværk bliver flyttet over i samme ting her med forfatningskommissionen. Vi kunne se det allerede fra starten af, at det hele blev hastet igennem. Jeg sidder i lovudvalget, og vi fik en søndag til at færdiggøre betænkningen til det her egentlig ret store emne. Og alting blev bare lagt over til, at vi siger, jamen det må naalakkersuisut klare. Det synes vi er en meget, meget betænkelig måde at gøre det på. Så vi er sådan set ikke noget imod processen som sådan. Vi mener ikke, at vi får brug for en forfatning meget længe, men den måde, den er startet på, synes vi er meget betænkelig. Men de ting, Sara Olsvig, hun siger i forhold til, at det her det skal være et grundlæggende dokument, som skal være med til at tegne fremtidige lovgivninger og den grønlandske identitet og nation. Hvad tænker du om selve det arbejde? Jamen, der er ikke noget af det, Sara nævner, som vi ikke kan gøre under selvstyreloven. Altså, vi har fuld råderet over vores eget fiskeri. Ejendomsretten til jord i Grønland, så ved det er noget, vi selv bestemmer. Så der er ikke nogen af de ting, som hun specifikt har nævnt der, som vi ikke kan gøre allerede. Og det er så en anden ting, som vi ser i processen, det er, at mange har den her holdning til, at jamen, hvis vi bliver selvstændige, så kan vi gøre det og det og det, og blandt andet lyder som om, at vi kan få en masse flere penge for vores fisk, hvis vi er selvstændige. Og vi har lidt sådan, hvorfor kan vi ikke gøre det nu? Vi har råderetten over det, så hvad er den forskel? Den kan vi ikke se. Nej, og Michael Rosing har en pointe i, at det her det gik jo ualmindeligt stærkt. Hvorfor var det nødvendigt at vedtage den her kommission? Kunne man ikke bare fremlagt redegørelsen og så sagt, det går vi videre med på forårssamlingen? Men jeg vil sige, at det, at vi går i gang med det forfatningsforberedende arbejde, det ligger i fuldstændig naturlig forlængelse af selvstyreloven. Faktisk satte vi det i gang, da vi stemte om selvstyre i 2008, og 75% stemte ja. Man tog et ansvar, og man lagde også en helt klar retning for, hvor det var, man gerne vil hen, hvor det er, man gerne vil hen. Og en af de ting, jeg vil sige helt klart i forhold til selvstyreloven, at det er jo en aftale mellem 2 lande. Og det betyder også, at når man har lavet den aftale, så skal man leve op til det, der ligger i den aftale. Også den arbejdsplan, der faktisk ligger i forhold til at føre Grønland længere hen mod selvstændighed. Det er det, der er hele ideen med selvstyreloven. Og det var det, vi tilsluttede os, da vi stemte om selvstyreloven i 2008, og den trådte i kraft i 2009. Men selvstyreloven, den ligger jo op til en køreplan, hvor man hjemtager sagsområder frem mod, at man så har man mulighed for inden for selvstyreloven, hvis man ønsker det, at lave en forfatning. Men man har også mulighed, hvis man ønsker det eller ikke ønsker det, til at lade være. Der ligger vel ikke noget i selvstyreloven om, at man skal lave en forfatning? For os er det fuldstændig grundlæggende. Også i forhold til at hjemtage sagsområder. Fordi når vi hjemtager sagsområder, det jeg for eksempel lige har været nede og snakke med den danske justitsminister om, det er, at man sikrer, at standarden højnes på de områder, sådan så de tilsvarer det danske, men også at vi går i gang med at lave noget lovgivningsarbejde, så vi ikke blot kopierer danske love, men i højere grad laver love, som er tilpasset Grønland helt fra start. Og der er det jo, det ville være rigtig, rigtig godt, at vi også havde en sideløbende proces omkring, hvad det så er for nogle værdier, vi vil basere landet på, sådan så vi, når vi laver de her love, står mere samlet omkring, hvordan vi skal fordele ressourcer, hvordan vi skal sikre os brugen af land og brugen af havområdet, hvordan vores position skal være i starten, når vi engang bliver selvstændige. Men hvorfor ikke lave en plan for at hjemtage de her 32 områder i stedet, når det er jo, kan man sige, det er jo det, der er naturligt lagt op til? Det skal vi da selvfølgelig også ved siden af. Det ene udelukker jo ikke det andet. Jeg mener faktisk, de ting, de støtter op om hinanden. Og det er jo også derfor, at den nye koalition har besluttet, at der skal være en naalakkersuisoq for selvstændighed, sådan så vi får klargjort yderligere den proces, vi skal igennem, både i forhold til forfatning, men også i forhold til at udfylde selvstyreloven. Ja, altså, Michael Rosing, er det ikke et naturligt skridt i forhold til selvstyreloven, som Sara Olsvig hun siger, eller hvordan ser du det? Både ja og nej. Altså igen mener jeg, at rigtig mange af de ting, Sara står og siger her, det er noget, vi snilt kan gøre under selvstyreloven. Og det forklarer så heller ikke, hvorfor tingene skulle hastes igennem på en lørdag eftermiddag. Det er faktisk det, der bekymrer mig mest, det er den der holdning til, at jamen, nu gør vi lige det her, og så sætter vi det i gang. Og det, der er sket under processen, det er, at Inatsisartut faktisk er blevet kørt ud på et sidespor, så Inatsisartut har ikke længere hånd i hanke med, hvordan den her selvstyreskommission skal besættes, og hvad den rent faktisk skal lave. Og det synes jeg fra et demokratisk perspektiv er enormt bekymrende. Og det tyder simpelthen på et eller andet hastværk, som jeg synes er fuldstændig malplaceret, fordi vi kan sige os selv,
at vi har ikke økonomiske ressourcer til at blive selvstændige de næste 20, 30, måske 50 år. Hvad ved vi? Så hvorfor i alverden skal den her lige pludselig hastes igennem? Det synes vi er meget betænkeligt. Ja. Altså, jeg vil sige, det er jo Inatsisartut, der kommer til at udpege kommissionsmedlemmer. Det er Nej, fuldstændig klart. Jo, det er Inatsisartuts partier, der kommer til at udpege. Det er partierne, der kommer til at udpege medlemmer. Så er du fuldstændig fejl. Så har du ikke forstået, hvad der foregik nede i salen. Det, der foregik nede i salen, det var, at det, vi stemte igennem, det lagde op til, at den bemyndigelse lægges over til naalakkersuisut. Og hvis man kigger på det fra et demokratisk perspektiv, så starter man med at tage noget, som mange partier er delvist enige om. Så lægger man over i en mindre gruppe, som består af nogle af partierne, og hvor et parti har flertal. Det betyder rent faktisk, at vi har overladt det her til hvem der indsidder med magten Siumut til at bestemme, hvem der skal besætte den kommission, og hvad den skal lave. Det bliver meget teknisk, men Sara Olsvig, der er jo ikke nogen tvivl om, der er jo sendt et signal til befolkningen, og man gør jo ikke noget for at holde det nede. Selvstændigheden, det er om ikke lige om hjørnet, det er i hvert fald på vej nu. Men hvis vi ser på det rent økonomisk, så er det jo ikke de tal, vi ser. Uddannelse, det er jo ikke de tal, vi ser. Vi ser heller ikke de her, altså budgetloven, den har I selv sat ud af kraft. Vi ser landsplanredegørelsen, den vil man ikke engang diskutere, de nødvendige prioriteringer. Hvordan harmonerer den her symbolpolitik med den reelle politik for at komme til selvbåren økonomi? For Inuit Ataqatigiit er en forvaltningskommission ikke symbolpolitik. Det er benhårdt arbejde, som vi skal i gang med, og som vi sagtens kunne have været gået i gang med meget tidligere. Og det er et arbejde, som hænger fuldstændig sammen med den selvstyreaftale, vi har, og som vi stemte om i 2008, og som trådte i kraft i 2009. Men hvis der er lang tid til den her grundlov, den kan komme til at træde i kraft, fordi at der skal være en selvbåren økonomi, for den skal laves uden for rigsfællesskabet. Hvorfor så lave den nu og haste det igennem, i stedet for at de generationer, der rent faktisk skal bruge den, at de får lov til at kigge på den selv? Jeg var meget, meget positivt indstillet, og synes egentlig, det var en klog beslutning, Inatsisartut tog i forhold til, at man vil lave en forfatning. At vi så laver en forfatning, hvor vi ikke i det arbejde binder os til den danske grundlov, det betyder jo ikke, at når vi er færdige med dokumentet, at der så ikke vil være dele af det, vi kan bruge i dag under selvstyreordningen. Og det er jo det, jeg også talte om før i forhold til at få defineret, hvad det er for nogle værdier, vi ønsker at basere vores brug af ressourcer på. Men jeg vil lige sige i forhold til, at man siger, at det er forhastet. Jeg er da enig i, at den weekend, hvor vi fik det på dagsordenen, lige pludselig i Inatsisartut og skulle bearbejde det beslutningsforslag, som lå der, at lige den del var forhastet. Men der lå jo en beslutning fra sidste år, og der ligger også selvstyreloven, som taler om, at vi skal i gang med det her. Og specielt fra beslutningen fra sidste år, der var man jo i Inatsisartut enige om, at man gerne vil sætte arbejdet i gang. Men i forhold til det signal, man man sender til befolkningen, hvornår tænker du, at selvstændighed og selvbåren økonomi er en realistisk mulighed? Altså, jeg er ikke typen, der binder det op på min egen levetid, eller kommer med et årstal. Jeg vil sådan set sige, som naalakkersuisut sagde det før, min kollega, at det er, når man er klar her i landet. At vi går i gang med det forberedende arbejde, det kommer til at gøre det tydeligere, hvordan vi skal gøre. Og det er det, vi vil arbejde med den her proces. Faktisk så synes jeg faktisk, at processen i det her er det vigtigste lige nu, fordi vi mangler at sætte os ned og drøfte, hvordan bruger vi vores ressourcer, hvordan fordeler vi indkomsten fra ressourcerne, hvad gør vi med de udenskærskvoter for eksempel, i forhold til at sikre, at hele samfundet får den største gavn af dem. Og hvordan gør vi også i forhold til at sikre, at alle er lige værd i samfundet, at vi overholder menneskerettigheder? Den sætter vi lige over til Michael Rose. Der er ikke noget, det vi ikke kan allerede. Vi kan sagtens tage den diskussion. Det er en diskussion, der foregår hele tiden. Hvad er det, vi vil med vores ressourcer? Hvordan skal vi så at sige dele rå, når vi sætter ud af ressourcerne? Hvem skal have lov til at fiske osv.? Det bestemmer vi alt sammen selv. Der er ikke noget som helst af det, som på nogen måde er afhængig af en forfatningskommission. Der er ikke noget, der overhovedet er afhængig af forfatning. Og hvad er det, vi skal med en forfatning lige nu? Hvornår skal vi bruge den? Altså, al logik siger, at der går i hvert fald 30-50 år. Det spørgsmål, vi skal stille os selv, det er, jamen, vil vi godtage en forfatning, der var skrevet i, 60'erne? Vil du det så, altså, jeg ser på andre lande i verden, og en af vores naboer, for eksempel Færøerne, som har været i gang i rigtig, rigtig mange år. De gik i gang i 40'erne, så vidt jeg husker. De laver jo en inden for rigsfællesskabet og har haft temmelig mange problemer med det. De har haft rigtig, rigtig mange debatter, og de har også forskellige udkast liggende, så vidt jeg ved. Og det er også derfor, jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi får samlet partierne og samlet befolkningen omkring det her arbejde, og ikke som sådan taler så meget om, hvornår den skal træde i kraft, men begynder processen. Og så bliver det jo selvfølgelig også et arbejde, som ikke bliver statisk på noget tidspunkt. Vi ved jo ikke, hvornår præcis
vi når den dag, hvor vi har en selvbåren økonomi. Men vi kommer til at blive hjulpet godt på vej, når vi ved bedre, hvordan vi vil benytte de ressourcer, vi har, og hvordan vi fordeler for eksempel indkomsterne. Og det kan da godt være, at Michael ikke synes, det hænger sammen, men det gør det rigtig meget for os i Inuit Ataqatigiit, fordi det bliver en rigtig, rigtig god proces for at sikre, at vi får en samling på landet, som vi måske har manglet også i forbindelse med det arbejde, Men det er der har mere ligget. udtryk for en proces, end det er et udtryk for et skridt mod selvstændighed lige Det er nu. lige så meget et skridt mod selvstændighed. Det siger jo sig selv, når det er en forfatningskommission. Men der er ikke nogen af de skridt, vi ikke kan tage i dag. Altså, vi kan jo for eksempel starte med at have et budget, der balancerer. Det har vi jo ikke. Naalakkersuisut har lige stemt et budget igen, som har været et underskud på 150 millioner over 4 år. Det bliver sidste ord for denne omgang. Tusind tak til jer. Og det her, det var også sidste omgangs Rularbaf. Vi er tilbage næste år med et nyt koncept, men det her, det var sidste omgang af Rularbaf på gensyn.